alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en lidt special video. Jeg har ikke lavet sådan en her før på min kanal. Måske også fordi jeg kun har lavet 2 videoer på min kanal. Og de 2 videoer er blevet ret sådan brudt. Så jeg vil prøve at lave en, hvad er der i min taske, når jeg skal til skole. Og den ser sådan her ud. Jeg synes, at den er meget, meget pæn. Fordi der er jo de her stropper her på. Der er sådan nogle stropper her. Og så er der den her flætning af kæde. Og den her fine lynlås. Men lad os dykke ned i den nu. Bum. Så det første jeg hiver op herfra er min Huawei Y3 telefon med fantastisk cover med sommerfugle. Fantastisk. Jeg har fået et nyt kamera her i dag, så det er derfor, det er blevet lidt forbedret. Så har jeg min Maybelline New York. Min Maybelline New York lipgloss, som jeg har haft i et halvt år nu. Og den er bare virkelig god. Så den vil jeg råde jer til at købe. Den næste ting, det er en børste. Fordi man ved aldrig, hvornår man har brug for en børste. Jeg har godt nok ikke nogen puder med selv, men det er lige meget. Hvis nu jeg låner mine veninder. Den næste ting er den her. Min mascara for L'Oréal Paris. Den har jeg lige købt her for ikke så lang tid siden i Kvickly. Til en meget rimelig pris, for den er rigtig god, synes jeg. Jeg kan lige åbne den her. Kan jeg lige åbne den? Så kan I se, hvor pæn den er. Jeg kan kun bruge en hånd, fordi jeg er henne i min skole lige nu, så jeg har ikke mit støtte med. Jeg har ikke mit støtte med til mit kamera. Også fordi jeg glemte det derhjemme. Den næste ting i min taske er den her. Og det er min bille. Min bille, som jeg har, fordi at det er, den bringer mig lykke. Fordi henne i Afrika eller et eller andet sted, der siger man i hvert fald, at de bringer held og lykke. Jeg har ikke rigtig meget mere i, men I kan se, den er fra H&M. Og ja. Tak fordi I også var med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, så giv den en tommel op. Og kommenter på mine videoer, hvis I vil se flere af de her slags.